foregår i Aarhus. Jeg har hele mit liv været beskæftiget med siden min barndom og siden mine skoleår på Marcellesborg Gymnasium, været beskæftiget med musik på en eller anden måde. Først som jazzskriver allerede dengang, og senere som jazzkritiker på Dagbladet Aktuelt, og senere Politikken i en hel årrække. Og huseret i det københavnske jazzliv og hørte alle de store navne som Stan Getz, Jan Johansson, Oscar Pettiford og så videre. Senere tog jeg initiativet til en række jazz- og poesiarrangementer sammen med digterkolleger og sammen med den aarhusianske musiker og komponist Louis Ullmann, som jeg altid anså som en genial ener i dansk jazz. Senere arbejdede jeg sammen med andre musikere og komponister, som lavede musik til mine film. Og så har jeg i de senere år ført mig frem på lidt i al beskedenhed på den danske rockscene. Først sammen med, og stadigvæk sammen med Abdullah S. Jeppe Savman, en anden aarhusianer med stor talent. Og det var en fantastisk fornøjelse, at vi er stadigvæk i gang med vores projekt. Og så startede sidste sommer et nyt samarbejde med Steffen Brandt, en tredje aarhusianer. Det er simpelthen Aarhus-mafiaen, der dominerer. Det har også været en fantastisk fornøjelse, og det fortsætter også et par gange i den her sæson, i hvert fald. Men alt det skal jo altså ikke få mig fra at invitere ud på en rejse et helt andet sted, jeg taler om noget helt andet, og tager med på en rejse til Haiti. Og jeg er blevet bedt om at fortælle en historie, ganske simpelt. Det er opgaven til mig. Den vil jeg helst gøre ved at fortælle en historie fra Haiti om voodoo. Det er så tosset, som man i sin vildeste, må jeg lige tage tiden, så jeg ikke overskrider den, vildeste fantasi forestiller sig. Man kan føle, at man er ude i den tropiske nat, og ens hoved drejer sig med radarskærm. Derude i mørket er der lugaru, det vil sige varulve, og alt muligt andet, og der findes nogle meget magtfulde mænd, som kan bringe stjernerne ned på jorden. Det er en kendsgerning, sådan er det. Det er der flere, der kan bevidne. Jeg kender en kvinde, som har en fremtrædende rolle i voodoo-samfundet, og som sagde nej til et tilbud om at få adgang til al magt. En mand ved navn Maurice Bernard, som alle kender, vil have hende som elskerinde og tilbyde at dele alle mysterierne med hende. Han er kendt for sin enorme magt over elementerne. Han var så stærk og så rig, at han ikke behøvede at have sit eget tempel til sine ceremonier. Han kunne lave dem hvor som helst. Det tjener hende til ære, hun sagde nej til tilbuddet fra Satan. Der er den ene særhistorie, og der er den anden. Det summer af uhygge og rejsen. John Carpenter kunne få meget ud af det, hvis han kendte Haiti. Der er for eksempel, hvad med manden, der bliver forvandlet til en gris, eller ham, der bliver til en ko, fra det ene øjeblik til det andet. Rejsesyner og komedier, skriver jeg i digtet Heller alting ud, som fortsætter. Angsten for zombificering, besættelser uden ende, en ko bragt ind i palettes justis for at stå til ansvar for dommeren i Port Salut, et regnvejr, som ikke ville forsvinde, før sagen var klar. Jamen alle de ting, det er nogen, jeg har skrevet ned, når jeg har hørt dem. Det er utrolige folk, som har fortalt dem. Udlændinge, som har boet i Haiti, en menneskealder. Der er mere mellem himmel og jord, som man siger. Jeg kan så let forestille mig justitsbygningen i Port Salut. Den ligner den i Jacmel, hvor jeg bor. En respekteret provinsby. En domstol, en dommer, nogle advokater, en statsanklager. De ligner figurer tegnet af Daumier. Dommeren læner sig tungt ud over skranken. Hans træk er grotesk overdrevne. Hans optræden dramatisk. Han er repræsentant for den universelle rejse. Man kigger på de andre, advokaterne, anklagerne. De er medlemmer af et rejseskabinet. Det, de laver, er heksekunst. De udøver retfærdighed. De uddeler domme. De sorterer mellem skidt og kanel. Retfærdighed er en massiv vare, som handles. De kommer ud af Napoleons ret. Et tungt system. Spillereglerne hinsides alt fornuft.
Det er ikke virkeligt. Det er surrealistisk. Men det foregår i virkeligheden. Lige så usandsynligt som de sager, der kommer fra. De til dyr forvandlede syndere. Hvordan kan man dømme en ko? Ja, det kan man jo blive nødt til, eftersom man hver ved, at bag koens dorske øjne og gumlende kæber gemmer sig en forbryder. En udøver af sort magi. Det er en del af nedsynkningen i den uvirkelige virkelighed her at vende sig til en ko i en hovedrolle i retssalen. Hvordan kommer man videre herfra? I Haiti har vi sommetider tilbage i middelalderen i heksejagtens tid. Selvom der ovenover det hele er en stat, en fornuftig præsident, relativt fornuftig, hundredvis af udenlandske organisationer beskæftiget med at hjælpe med at bygge veje, forbedre undervisning, hospitaler, retsvæsen, politi. Men meget af det smuldrer, fordi korruptionen æder initiativerne og pengene op. Bagved er mørket. Flakkende stearinlys på et dørtrin. Blackout er en accepteret del af tilværelsen. Rationering af elektricitet. Lugten af glødende kul. Haiti er et lille stykke Afrika, som er faldet ned i det karibiske hav. For nylig døde en ung kvinde i en landsby i dalen på sydkysten. Naturligvis ville ingen tro, at hun døde af naturlige årsager. Hvorfor skulle de også det, når alting nu skal have en forklaring, og nogen altid er skyld i andres ulykke? Og når magien i forvejen føler sig meget i det daglige liv? Altså sendte forældrene bud efter en menneskeslagter. En, der kunne udføre det job, han nu blev sat til. Forældrene ville have, at deres datters krop skulle hugges op, og de enkelte legemsdele derefter lægges i forkert orden i kisten. Hovedet under bækkenet, armene hvor føddernes plads var, osv. Så man derved håbede at forhindre, at hun ikke fik sin egen velfortjente død. Man ville på den måde imødegå somatiseringen, som altid lurer på haitianernes sjæl. Haitianerne er dybt optaget af, at man har ret til at dø og forblive død. Derfor gør man så meget ud af begravelsen. Jeg overvejede for mange år siden, en ung fætteret kunstners begravelse. En stor kunstner. Han var blevet stenet i elden af sit hjem efter sigende, fordi han havde et maleri tilbage, som for ham havde en særlig mystisk værdi. Der udspillede sig en oprivende scene ved hans borger i hovedstadens fineste kirke, da hans søster skrigende anklagede en voodoo-præst nogle gange